en spit on that thing. At være 11 år, der er så meget, som 3 nede, 3 nede. forstår. Hvorfor går alle voksne Fuck, du en der bliver rigtig stor, har som små. Være lillebror, Robin Hood. Det er i hvert fald SA, der var på at knippe hele lortet, kan jeg se. Really, nigga? Ligesom træerne og blomsterne, og pludselig er man 100 år. Du spørger om vi har nogle konflikter, og så siger jeg nej. Og så Jamen, så står jeg noget. Ja, du kommer lige til at stå, indtil jeg har fået bekræftet det fra din anden ledelse, at der ikke er noget. Jamen, så kan vi stå her i 3 timer. Jamen, så er det jo det, vi gør jo. Men det er ikke også fint nok, eller hvad? Jo. Har du travlt? Nej, det chiller.